er vi her på engen igen med Max, og i dag der har jeg taget to dummier med. Og meningen er jo, at han skal gå efter den ene dummy og komme tilbage til mig. Så jeg vil prøve at se, om jeg kan få det til at lykkes. Så vi prøver. Apport! Ja! Det var godt, dreng. Så kom her ind og plads. Og plads. Plads. Ja, det var godt. Sådan der. Det er ikke så vigtigt for mig, at han kommer ind og sådan er lige på min side. Det er vigtigt for mig, at han kommer ind, og han synes, det er rart at komme ind til mig. Fordi han er faktisk god til bare at smide det. Om det så var en fugl, så ville han ligge den en meter foran mig. Men jeg vil jo gerne have, at han kommer helt ind til mig. Fordi at så har jeg også styr på ham, at han ikke bare... Det er jo det, han gjorde. Han kastede den, og så sagde han, at jeg skrider lige igen. Det er jo simpelthen, der er så meget stimuli herude. Så jeg vil gerne have, at han kommer ind til mig og er sammen med mig, når jeg har kastet en dummy. Og det synes jeg, at vi er ved at komme i hus med. At han kommer helt ind til mig og afleverer den. At han ikke bare skrider igen. Altså, han laver et stykke job. Og altså, han er ikke bange, fordi han ryster sådan her, som I ser, han gør nu. Han er simpelthen bare helt fyr og flamme, fordi han vil altså bare gerne ud til det der duft. Men det er jo mig, der trykker på knappen, hvornår han får lov til det. Så faktisk, så arbejder jeg først med ham. Han skal først gå pænt herned. Og så det næste, det er, at vi arbejder hernede. Og så kan man sige, at den største godbid, at jeg kan give ham, det er selvfølgelig engen, så han kan støve det, han er bedst til. Så det vil jeg give ham lov til nu. Så vi, Max, skal du have lov til at støve lidt? Hva? Og det kan han ikke, uden han lige har opmærksom på mig. Så jeg egentlig sætter dagsordenen, og det gør jeg med alt, hvad jeg laver. Han skal først sidde, kigge på mig, og hvad får han lov til? Og så siger jeg fri. Fri? Ja. Så tager han lige dummien. Ja. Sådan der. Så går vi. Og det er jo ikke legetøj, det ved han også godt. Så nu smider han nok bare derude, og så kommer han herind uden noget i munden. Så skal vi lige ud og finde den. Ja, det gjorde han. Så vi skal lige på en lille dummyjagt her.